Hej, mit navn det er Line Riis Ågren, og jeg er indehaver af bloggen Beautyline, som omhandler mode og skønhed. Vi står her i dag foran Studio 35, som er en frisørsalon af højeste kvalitet. Det er de to anerkendte og dygtige frisører, Victor og Marco, som er indehaver af salonen, og er kendte for at være dem, som sætter trenden. Jeg har lavet en særaftale med Marco i dag, som vil give tips og tricks til de forskellige hårtyper. Så lad os gå ind og se, hvad det er, han har fundet på. Hej, vi skal snakke om mode og tip i dag. Hvad er hår, og hvordan er moden, og hvordan arbejder med hår? Hvorfor tips og tips er der for at få den rigtige resultat? Der er 4 tips. Der er noget, der hedder pleje og næring. Det er, hvor man vasker hår. Så er der noget, der hedder beskyttelse. Så er der noget, der hedder styling. Og så er der noget, der hedder finish. De 4 steps er meget vigtige. Det kommer vi ind på meget mere grundigt lidt senere. Vi har 4 forskellige piger her. 4 forskellige slags typer hår. Vi har en, der er krøllet. Vi har noget fald, vi har noget glat, og vi har noget fint skandinavisk hår. Hvordan kan vi få det optimale look? Hvordan kan vi starte det her hår? Tilbage til step 1. Step 1 det hedder pleje og næring. Det er altid vigtigt at finde ud af, hvilken slags hår har man. Har man noget fint hår, og normalt så er det noget, der hedder genopbyggende. Har man noget normalt og tykt hår, så er det noget, der hedder fugtgivende, man skal bruge. Det er altid vigtigt at bruge shampoo, hårkur og en conditioner. Vigtigt i den rækkefølge, for det er en kur, der går ind og åbner hårs skallag. Den har en højere pH-værdi, hvor en conditioner har en lavere pH-værdi, hvor den går ind og lukker og forsejler hår. Tilbage til step 2. Step 2 det er at beskytte dit hår. Det er jo forskellige slags olier. Det vigtigste det er at finde den rigtige olie til den rigtige hår. Hvordan gør vi det? Igen analysere hårs type. En arganolie er en meget fugtgivende olie, som er tung, kontrollerende. Det er til normalt og tykt hår, som regel farve kemisk, krøller, tørt fra naturens side. En genopbyggende olie er en silkedråbe, som vi har. Den er baseret på proteiner, og den er meget let i det. Det vil sige, at håret falder ikke sammen, den samler spidserne, og så giver den en lille smule kropshår, så er den farve- og varmebeskyttet. Altid fønser hår med noget varmebeskyttende. Step 3. Det er en vigtig step, det er stylingsprodukter. Stylingsprodukter de forstås ved, at det skal være noget varmetilførsel. Man går fra én ting til noget andet. Man transformerer håret. Har man glat hår, og man gerne vil have krøller, så bruger man en krøllecreme. Og uden at bruge varme, så får du ikke noget krøller. Det er derfor, den her stylingsprodukt. En udglatningscreme er det samme. Fra Gold er der noget, der hedder smoothing cream. Produktet indeholder en aktiv ingrediens, som er keratin, som går ind og forsejler hår. Det er også en stylingsprodukt, fordi man skal gå ind og bruge en glattejern for at få det optimale resultat. Step 4 det er finishing. Finishing det er et produkt, der siger sig selv, det ligger i munden. Det er for at lukke og afslutte styling. Det er en hårlak, det er en finishing produkt, en voks, en hårpuder, en texturizing spray wax. Den kommer jeg lidt tilbage på. Texturizing spray wax er et fantastisk produkt til at få masse struktur og volumen på ingen tid. Natalie har fantastisk hår, som er meget lækkert og masser af små krøller. Og det her hår kan man jo arbejde med, som man har lyst til. Man skal bare vide, hvordan man
arbejder med det. Det vigtigste for at få en optimal klipning, det er føntørre det og glatte det. Har det fuldstændig glat, så har man kontrol og overblik over det, så kan man klippe det, baste det og så style det. Hvis man gerne vil have det glat, jamen så er der en arganolie, man kan bruge til den, en smoothing cream, hvor man kan glatte det, og så igen en argan til slut for at give det noget shine. Fra naturens side, så er det lidt smule tørt her. Hvis man gerne vil have krøller, så er der en krøllecreme. Det giver sig selv, og så har du det vildeste krøller. Meget vigtigt for det hår, at give det masse struktur, fordi man kan virkelig få masser af volumen i det. Bare man rører ved det, der skal ikke engang fugt til det, så har man en masse volumen og struktur i det her hår. Amalie har jo drømmehår for alle frisører. Hvorfor? Fordi hun har struktur, fald og masse hår. Og man kan gøre alt med det. Vil man have det glat, krøllet, whatever, styling, alt det så gør. Vi ved godt, at det ser lækkert ud, men der er lidt extensions i. Og extensions er et stort spørgsmål. Mange spørger mig, hvad koster det? Hvorfor nogle typer er der? Og hvad kan det så gøre? Men det er kun fantasien, der sætter grænser. Fordi der findes jo extensions med clips, med ren, hot fusion, lim, tape og ikke desto mindre syning. Og hvad skader hår mest? Jamen det gør det alle sammen. Men noget gør mindre end andet. Og man skal også bruge den rigtige type extensions til det rigtige hår. Så jeg tager et skridt tilbage, og vi kigger på hindeshår. Her kan man kun lave extensions ved at sy det på. Man kan simpelthen ikke bruge tape eller andet, fordi man har så mange krøller. Her kan man lave 4 forskellige extensions. Man kan sy det på, man kan lave hot fusion, man kan sætte clips, og man kan sætte tape, som hedder tape on-off system. Og det kommer an på, hvorfor noget man har lyst til at lave, og hvor meget penge man vil give for det. Det kan koste alt fra 500 og så op til 10.000. Hvordan ved man det er ægte hår, og hvordan ved man det er falsk hår? Det er også et stort spørgsmål hos blandt mange piger. Rigtig hår kan man farve, og man kan krølle det med en glatjern. Selvom man siger, at det er 100% ægte, mange hår findes der 10% fiber i. Og det kan du så finde ud af, hvis det ikke tåler mere end 50 grader. Det vil sige, føntørrer du det og glatter det med en glatjern, hvis du sætter rundt, kan det ikke krølle, så er det ikke ægte hår. Simpelt er det. Det store spørgsmål er, hvad er moden i dag for kvinder? Hvorfor en farve skal man lave? I dag hedder det ombre med en meget organisk overgang. Det vil sige, at man har en mørk bund, og så bliver det slidet, glidende overgang, hvor det bliver lysere og lysere. Man må gerne lave 3-4 forskellige niveauer, men overgangen må ikke være mere end 2 toner høj. Det vil sige, herover må det gerne en tonerhøjde 6, og helt herop til 8. Det er den måde, man laver ombre på. I gamle dage, det vil sige et halvt år til et år tilbage, var ombreen også meget hot, men kontrasten var større. Det vil sige, at i stedet for at man springer 2 toner, så kunne man godt have en sort bund og en blond spidser. Og overgangen var flere forskellige lag på forskellige etager. I dag vil man gerne se så naturligt ud som muligt. Og det her, det ser super naturligt ud. Det er up to date. Jeg har en smuk pige her fra Kashmir, som hedder Hafsa. Hun har jo også rigtig lækker hår. Det er noget af mit favorit. Hår, jeg elsker glat, organisk, rent, sundt hår, som hvilket vi har herinde. Og mange tror, at det er nemt at klippe det lige, men det er faktisk noget af det aller sværeste. Fordi en lille millimeter, det er skævt, så kan man se det som frisør. Og hvordan behandler man det her hår? Jo, masse olie. Fugt. Og så bliver klippet tit og ofte, fordi hvis vi laver en hurtig beregning, hvis man bliver klippet 1 gang om året, som piger vil gøre, jamen håret vokser cirka 2 cm om måneden. Og hvis man ganger med 12, så er det 24 cm. Så kommer man til frisøren, og frisøren han klipper halvdelen af det. Det er klart, fordi håret går ind og spalter. Men hvis man bliver klippet hver 6. uge, bare en halv centimeter, så kan jeg selv lave beregning, så vil jeg have meget længere hår end 12 cm. Så masse olie, udglatningsprodukter, og så pleje det hver dag. 10 minutter, resten af dagen, så siger jeg lækker ud. En lille historie til jer derude. I kender det sikkert rigtig godt. Søndag aften, hvor I er fuldstændig trætte og ødelagt, og det kommer en sms. Vil du med på en café, eller vil du med i biografen? Og kigger dig selv i spejlet og siger, fuck, mit hår ligner lort. Hvad skal jeg gøre? Så kommer der et eller andet sådan magisk op i et hoved.
det her produkt, som hedder Texturizing Spray Wax. Det er en af vores mest og bedst solgte produkt for kvinder. Hvorfor? Den giver struktur og volumen på under 10 sekunder. Og det vil jeg gerne vise jer her lige om lidt. Det her det er opskriften. Det vil sige, når der kommer en sms, kling, så siger I Texturizing Spray Wax, så er I klar. Nu skal jeg prøve at vise jer, hvordan man gør det. Så det her er fint og skandinavisk hår. Jeg skal bare have dig til at kaste hår frem. Okay, så tæller vi. Vi ryster den her flaske og holder afstand. Og så sprayer vi bare 1, 2, 3, 4 og 5. Prøv at kaste hår tilbage. Så står jeg lige bag. Og så gør vi lige sådan her. 1, 2, 3. That's it. Det er under 10 sekunder. Mere skal man ikke gøre. Hvad gør du nu? Gå ind og ryster det. Og kører fingrene op. Så skal I prøve at se, hvor meget den giver volumen. Se. Så ser det meget sejlet ud. Så voilà. Så simpelt er det.